Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. Blomst.
blomst, blomst, lem, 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 lem. Hånd, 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 stol, stol, etage, etage. Lektie, lektie, bestil, bestil, ven, ven, skrivebord, skrivebord. Kridt, kridt, blomst, blomst, lem, lem, hånd, hånd. Ansigt, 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 ører, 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 ører. Oi, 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 oi. Nisse, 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 nisse. Mon, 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 fod, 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 fod. Hals, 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 hals. Mad, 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 mad. Kylling, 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 fisk, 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 fisk. Ansigt, ansigt, ører, ører, øj,
Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk.
Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Undskyld. Undskyld. Brug. Brug. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Efterår.
Efterår. Sæde. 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 Opkald. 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 Blæve. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Blæve. Blæve. Et hår. Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. Skrig.
skrig skrig hoppe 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 Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Synge. Synge. Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Væsk. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Takke. Takke. Have på. Have på. Vente.
vente, fangst, fangst, overskyet, overskyet, dans, dans. Vask, vask, hold op, hold op, via, via, tegne, tegne. Svømme, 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 efter, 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 efter. Ned, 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 vær, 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 vær. Dø, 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 flyve, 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 flyve. Lila, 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 hvid, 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 hvid. Tidlig, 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 bene, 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 bene. Svømme, svømme, efter, efter, ned, ned, vær, vær. Dø, dø, flyve, flyve, lilla, lilla, hvid, hvid. Tidlig, tidlig, bene, bene,
ud, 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 på, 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 på. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Ud. Ud. På. På. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. Lille. Lille.
Lille. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. Hårdt.
Tod. Tod. Bevæge sig. I. Trist. Sød. Let. Kort. Høj. Bliv. Hårdt. Ung. Bevæge sig. Lang. Langsom. Gul. Færdig. Hed. Gammel. Grøn. Sort. Grå. Blå. Lang. Langsom. Gul.
Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. Blå. Farve. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Våd. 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 Lav. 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 Farve. Farve. Dyr. Dyr. Ged. Ged. Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Delfin. Delfin. Våd. Våd. Lav. Lav.
skulder, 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 tand, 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 knæ, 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 albue, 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 to, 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 tilbage, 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 mail, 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 lee, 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 arme, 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 politimand, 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 skulder, skulder, tand, tand, knæ, knæ, albue, albue, to, to, tilbage, tilbage, mail, mail, læge, læge, arme, arme, politimand, politimand, brandmand, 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 familie, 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 farfar, farfar, farfar,
Farfar. Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. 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 Datter. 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 Neveu. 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 Pinalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. Viskeleder.
Viskeleder. Viskeleder. Lineal. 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 Lim. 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 Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Pinalhus. Pinalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskeleder. Viskeleder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad.
Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold. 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 Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold.
cykel, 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 sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 spørg. Læs, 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 prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 lavermad. Forstå, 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 forstå. Skrive, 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 tænke, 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 tænke. Cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg. Læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå. Skrive, skrive, tænke, tænke, tale, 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 tale. Fylde, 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 ros, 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 ros. Ankomme, ankomme, ankomme,
Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. Hukke.
Hugge. Hugge. Få. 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 Finde. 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 Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing.
Maling. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække.
køer, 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 dræbe, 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 børste, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, pause, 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 inviter, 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 pluk, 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 kontroller, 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 passer, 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 blæsende, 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 køer, køer, dræbe, dræbe, børste, børste, gå glip af, gå glip af, pause, pause, inviter, inviter, pluk, pluk, kontroller, kontroller, passer, passer, blæsende, blæsende, post, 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 grim, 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 grine, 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 at vise, at vise, at vise,
At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. Rundom.
Rundom. Rundom. Stærk. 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 Bag. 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 Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørsti. Tørsti. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Ret. Ret. Tynd. Tynd. Sulten.
sulten billig billig røg røg lige lige hul hul låse låse store store sammen sammen roman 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 før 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 fraværende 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 vund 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 sejr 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 formue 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 trin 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 pa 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 sommerfugl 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 tårn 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 roman roman før før fraværende fraværende rund rund sejr sejr formue formue trin trin pa pa sommerfugl sommerfugl tårn tårn
Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Ja. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. Bombe. Bombe.
Bombe. Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. Frisk.
Frisk. Frisk. Helt. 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 Vagt. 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 Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede.
billede. Efrygt. Efrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly.